Vi vil gerne starte med redegørelsen, som var forskellige medieteoriers opfattelse af, hvordan politikerne kommunikerer med vælgerne, og så en definition af medialisering. Og jeg vil gerne starte med at fortælle lidt om kanylteorien. Og ja, kanylteorien den blev udviklet i 1920'erne, da man ville undersøge films effekt på børn og unge. Og det går ud på, at budskabet så at sige bliver sprøjtet ind i modtageren, det vil sige, at modtageren opfatter sig som en passiv modtager, der ikke påvirkes af omverdenen. Og det kan fx ses ved, at børn kan blive mere voldelige af actionfilm samt voldelige computerspil. Så vil jeg snakke lidt om priming og framing. Priming og framing er to medieteorier, som er afhængige af hinanden. Først er priming, det vil sige, at man informerer modtageren om det valgte emne, altså man lægger en grund, på den måde, som offentligheden for eksempel kan prime ved at bestemte problemområder omtales hyppigt. Derefter så framer man, det vil sige, at man vinkler en bestemt emne til ens fordel, altså man fokuserer på en bestemt del af et emne. Ja. Når framing og framing bliver brugt, opfattes modtageren til dels som et selvstændigt tænkende individ, fordi modtageren selv vælger, hvad de vil fokusere på i forhold til emnet, og ikke fokusere på alle emner. Ja, og så vil jeg også gerne fortælle lidt om diskurs. Og diskurs er den måde, som et fænomen, og i det her tilfælde så er det et politisk fænomen, omtales på i offentligheden. Og det kan fx være arbejdsløshed, hvor der er forskel på, om man omtaler en arbejdsløs som kontanthjælpsmodtager eller fattig. Og så kan en diskurs være dominerende, og hvis den er det, så taler man om diskursivt hegemoni. Og så ifølge samfundsforskeren Ole Wæver, så kan man skelne mellem 3 forskellige lag af diskurser, hvor de dybeste lag, det er dem, der er sværest at ændre ved, kan man sige, og så de sværere lag, de er så lettere at ændre ved. Så vil jeg gerne starte med at lave en definition af medialisering. Og medialisering, det er en henviser til, at noget, i det her tilfælde noget politisk, foregår på mediernes præmisser. Og her der er professionalisering ret relevant, at der er sket en professionalisering af den politiske kommunikation. Og det betyder, at medierne stort set har fået monopol på kommunikationen mellem politikerne og borgerne. Der er så at sige kommet flere led imellem det politiske indhold og modtagerne på grund af spindoktorer og politiske kommentatorer, hvilket resulterer i mere magt til medierne. Man snakker også om 5 kendetegn, når man snakker om medialiseringen. Det første er, at man forenkler, det vil sige, at medierne forenkler store og komplekse sager ned til korte og enkle budskaber, så de kan omsætte det til let sprog, og så en større del af befolkningen kan egentlig følge med. Ulemperne er, at man glemmer lidt at nuancere og komplekse forhold, og det forsvinder fuldstændig fra den politiske kommunikation. Nummer 2, det er, at man konkretiserer, det vil sige, at medierne fokuserer på konkrete historier og enkelte tilfælde, i stedet for mere generelle problemstillinger. Og det betyder, at der kommer større fokus på at komme med nyheder, end at komme med årsager til nyhederne. Altså baggrunden for det. Nummer 3, det er, at man intensificerer, det vil sige, at man lægger vægt på sensationer, oftest med kendte personer i midten. Og det vil sige, at man ikke sætter fokus på de kedelige, men ofte lige så vigtige nyheder. Men på nummer 4, det er, at man polariserer. Det vil sige, at medierne fokuserer på 2 helt klare modstående synspunkter fra 2 uenige poler i samfundet for at skabe en debat, men det er en debat, der aldrig kan blive enige. Og det giver det giver mere fokus på drama for eksempel, og ja. Nummer 5, det er, at man personificerer, det vil sige, at medierne fokuserer på casehistorier, hvilket resulterer i politiske konflikter, reduceret til konflikter mellem politikerne som personer, ikke mellem synspunkter eller holdninger. Ja, så vil jeg gerne fortsætte med analysen, som lød, hvilke udfordringer møder en politiker i sine bestræbelser på at få sit budskab igennem. Og her der gør vi brug af bilag 2, 3, 4, 5 og 7. Og først der vil vi gerne tage udgangspunkt i bilag 3, og det handler om den norske politolog Kåre Stram, som mener, at de politiske partier kan vælge mellem at følge 3 typer interesser. Hvor i den første, det er vote-seeking, og den går ud på, at man forsøger at få så mange stemmer som muligt. Nummer 2, det er så office-seeking, og her der forsøger man at fordele regeringsmagten. Og så er der den tredje, som hedder policy-seeking, og der forsøger man at få realiseret sin politik. Problemet er bare, at i de fleste tilfælde er det ikke muligt for et parti at realisere alle 3 interessetyper på samme tid, og derfor så bliver de politiske partier ofte tvunget til at prioritere og være villige til at indgå et kompromis for at få deres budskab igennem. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i bilag 5,
og det belyser nogle af problemerne ved medialiseringen, som politikerne selv ligesom belyser. Politiske kommentatorer, Holger K. han mener, at de politiske kommentatorer fylder for meget i mediebilledet i dag, og der er alt for meget overfladisk snak og for lidt substans. Ulla Tørnes fra Venstre, hun udtaler, at politikerne kommunikerer med hinanden via medierne. Hun oplevede til flere gange, at minister er blevet kaldt til samråd af en anden politiker via radioavisen kl. 7 om morgenen, og når inden de møder frem, og når samrådet kommer i Folketinget, så dukker den politiker, der har stillet spørgsmålet, ikke op, fordi medierne er sprunget videre til den næste dagsorden. Og det kan man jo kun kalde en overfladisk måde at lave politik på. Ja. Og så vil vi gerne fortælle om nogle af fordelene og ulemperne for politikerne, som følger medialiseringen. Og der har vi taget udgangspunkt i bilag 2, og vi har lavet et lille skema, som du også har. Vi har så opdaget en lille fejl. For det første så har vi skrevet nærmere frem for nemmere, og vi har byttet om på en ulempe og en fordel. Men det kommer vi til. En af fordelene, det er, at det er nemmere at få tillid til politikerne, når man kender dem godt, altså personligt, og eventuelt drama mellem politikerne, eller ved deres personlige liv. Det kan få flere til at interessere sig for politik, og enkelthed fremmer forståelsen, og flere kan følge med. Ja, og ulemperne, det er her, når på grund af medialiseringen af de sociale mediers indtræden, så glider politikerne ofte lidt i baggrunden til fordel for politikernes egne sådan, personlige egenskaber. Og det betyder også, som Ulla Tørnes også påpegede, at dansk politik får et mere useriøst og overfladisk præg. Og det er for eksempel eksemplificeret i bilag 7, som hedder Jeg er homo, og som handler om de konservatives nye leder, Søren Pape Poulsen, som er sprunget ud som homoseksuel, og det har fået en masse opmærksomhed. Ja. Og derudover så i modsætning til enkelhed fremmer forståelsen, og flere kan følge med, så betyder det også, at komplekse og komplicerede forhold i politik, de ikke altid dækkes helt tilstrækkeligt. Ja, altså her til sidst, så vil vi gerne komme ind på vores diskussion, som lød: lykkes den politiske samtale bedst i de klassiske massemedier eller i de sociale medier? Og her gør, først vil vi lige sige, her gør vi så brug af vores bilag 8 og vores eget bilag. Først vil vi starte med at resumere vores eget bilag. Det er en artikel fra Berlingske, skrevet af Jens Reiermann, og den hedder Facebook kan afgøre valget. Den handler simpelthen om, at et større del af de politiske partier begynder at bruge sociale medier som en aktiv del af deres valgkamp. Man mener, at brugen af sociale medier som Facebook kan få en afgørende betydning for fremtidige valg. Valget i 2011 var det første valg, som også fungerede på de sociale medier, og hvor man brugte det som en strategi. Man mener, at de sociale medier kan være med til at genskabe forholdet mellem vælgerne og politikeren, og derved revitalisere demokratiet, da det ikke er noget filter på medierne, og det er en tovejskommunikation. 2 danske politikere, der bruger de sociale medier aktivt, og som det fungerer for, at Margrethe Vestager og erhvervs- og økonomiminister. En af de vigtigste forskelle mellem den traditionelle valgkamp og den digitale, er, at det ikke er nok at være aktiv i valgperioden, som det er i den traditionelle, hvis man påvirker vælgerne, hvorimod den digitale valgkamp skal man være online hele tiden og være med hele tiden. Vi vil gerne starte vores diskussion med at fokusere på de sociale medier i forhold til de klassiske massemedier. Og her angående de sociale medier vil vi gerne starte med at inddrage bilag 8, som i form af Margrethe Vestagers tweets illustrerer en politikers brug af de sociale medier. Og hun mixer privatlivet og arbejdslivet, hvilket nok også er en af grundene til en stor opbakning i befolkningen, da vælgerne har tillid til hende og føler, at de kender hende. Men det betyder også, at der nok er en del, som har en holdning til Margrethe Vestager som politiker, baseret på hendes person frem for hendes politiske standpunkter. Men hvor går grænsen så egentlig mellem det politiske og det private liv for en politiker på de sociale medier? Og giver kommunikation på disse medier overhovedet politikeren en fordel, eller er det en ulempe rent politisk? Der vil jeg så gerne komme ind på den engelske sprogforsker Paul Gries, har opstillet 4 mekanismer, som skal være til stede i en vellykket kommunikation for en politiker på de sociale medier. Og de lyder således. 1. Så skal politikeren skal tale sandt og kunne uddybe sin påstand. 2. Politikeren skal være aktiv i samtalen og svare på kommentarer. 3. Politikernes kommunikation skal være relevant og interessant for modtageren. Og 4. Politikernes kommunikation skal være målrettet, utvetydig og holde sin god tone.
Og der er det så et problem i dansk politik, at de danske politikere har tendens til at bruge de sociale medier som envejskommunikation. De skulle hellere bevæge sig over imod Obamas brug af sociale medier, fordi han forstår uden de sociale medier mere optimalt. Og selvom studier viser, at sociale medier kun i en lille grad flytter politiske holdninger, hos os så vurderer man, at Obamas strategisk gode brug af de sociale medier i hans valgkamp i 2008 sikrede ham sejren. Fordi han brugte de sociale medier i sin valgkamp til at mobilisere en masse vælgere, og Obama-kampagnens brug af sociale medier var også med til at etablere en fortælling om Obama som præsident, der blev valgt af folket nedefra, og så som græsrodsbevægelser støttede som præsident. Og vores konklusion på hele det her samlede problemformulering, det er, at vi vil ikke sige, at der foregår en reel politisk situation på de sociale medier, som kan konkurrere med debatprogrammer såsom Deadline i de klassiske medier, men dog kan en politiker, som formår at udnytte de sociale medier godt, altså at han bruger de her Paul Green's de 4 mekanismer. Ja, de kan opnå nogle fordele i den politiske diskussion i de klassiske medier. Ja. Og det var egentlig vores synopsis, og så ja, det var det. Ja. Og vi vil gerne undskylde for eventuelle stavefejl eller noget i synopsisen. Eller forsinkelse på vores forsinkelsen. Ja.